YouTube. Jeg skal nok forvente, at der ikke kommer særlig mange videoer i en lille periode med, at min Xbox er gået i stykker. Og så kan jeg jo ikke rigtig lave nogle videoer, kan jeg nok se. Så jeg har fået mig en PlayStation 3. Og så den har jeg så fået af min far. Hans gamle, der ved hvad han nu havde fået en PlayStation 4, så fik jeg hans gamle PlayStation 3. Men så har jeg ikke fået GTA endnu. Så jeg skal nok forvente, at der kommer lidt tid med, at der er videoer, men der skal nok komme noget. Det lover jeg.